Skal vi så bare sådan bare sige det sådan boom? Ja, bare sådan mega spot on. Ligner det så? Lige mega spot on. Jeg synes det fedeste ved Confi OAS er, at man får nogle helt andre venner, og det at man lærer noget om Gud, at det ikke bare er sjov spas hele tiden, men at du også har noget seriøst i det. Okay. Det bedste ved Confi OAS, det er nok samværet og at man møder nye venner. Det der med at man møder folk man aldrig har mødt før, og at man ved at man nok får kontakt med dem i længere tid igennem sit liv, både på efterskole og også på sommer-OAS. Men altså, det er ikke nogen man bare møder i et par timer, og så er det det, og så ved man ikke hvem det er resten af sit liv. Eller sådan noget. Ja. Eller noget i den stil i hvert fald.